Må jeg hjælpe dig, Flop? Jeg har en opgave, der passer perfekt til dig. Vi skal ud med affaldet. Okay, Flop. Jeg er en god hjælper. Ja, det er du. Er du okay, Bing? Yep. Åh, det har regnet. Åh. Du må hellere tage gummistøvler på, Bing. Goddag, gummistøvler. Jeg har en opgave til jer. Goddag. Goddag. I skal med udenfor og holde min fødder tørre. Nemlig. Dine fødder skal nok holde sig varme og tørre i dem. Mm. Er du klar, Bing? Ja. Yep. Jeg er klar. Kom så. Wow. Vent lige lidt. Okay, Bing. Nu kan du putte affaldet ned i skraldespanden. Den lugter og er ulækker. Yep. Affald kan godt være lidt ulækkert. Lad os lukke låget igen. Flop, du har ikke puttet dit affald i skraldespanden endnu. Ah, men det her skal ikke i skraldespanden, Bing. Det skal til genbrug. Hmm. Hvad er genbrug, Flop? Ser du, nogle ting behøver man ikke at smide ud. Oh. De kan bruges igen. Som den her flaske. Åh, den er blevet helt mast. Ja, men den kan laves om til en ny ting af plastik. Hmm. En kop, for eksempel. Åh, ligesom min pingvinkop. Ja, det kunne godt være. Åh, sej flaske. Ja, ikke? Hmm. Hvad kan den blive til, Flop? Hmm. Måske til en spand? Åh. Eller en toiletbørste? Du bliver måske til en toiletbørste. Ja, sikkert et heldigt genbrugsasen. Kom så. Hmm. Skal vi gå ind nu, Flop? Hmm. Min gummistøvler kan godt lide at være herude. Plask! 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 Okay, Bing. Min gummistøvler vil gerne den her vej. Okay. Hvad er det, Flop? Lad os gå hen og finde ud af det. Kom så, gummistøvler. Lad os gå hen og finde ud af det. Plask, plask, plask. En snegl. Hmm? Flop, det er en snegl. Åh, det var snegle, der havde lavet sporene. Sig goddag til sneglen, gummistøvler. Goddag. Goddag. Flop, hvorfor er der så mange snegle? Ah, snegle kan godt lide, når det har regnet. Hvad med blomsterne? Kan de også godt lide at blive våde? Åh, ja. Blomster elsker at blive våde, Bing. Ligesom en gummistøvler. Min gummistøvler elsker at blive våde. Please, plask, please, plask. Gummistøvler kan godt lide, når det plasker. Åh, gummistøvler. Lad os lave kæmpe stort plask. Please, plask. Flop! Bing! Min fødder er helt våd! Åh! Lad os se på det. Åh! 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 Du skal hive hår, Flop! Lige dog. Ja, de er godt nok våde. Ah, se. Det var der, vandet kom ind. Gummistøvle! Det er altså ikke meningen, at du skal blive våd indeni! Åh. Kan du lave den, Flop? Nej, det tror jeg ikke, jeg kan. Åh. Måske det er på tide, at du får et par nye gummistøvler, Bing. Åh. Men jeg elsker mine gummistøvler, Flop. Mm. Jeg vil altså ikke have, at du smider dem ud. Mm. Skraldespand lugter og er ulækker. Der vil min gummistøvler ikke være. Okay. Må jeg beholde dem? Selvfølgelig. Vi putter dem ikke i skraldespanden. Oh. Måske kan de bruges til noget andet. Hvad kunne det være, for eksempel? Det ved jeg ikke. Lad os prøve at se, hvad vi kan finde ud af. Okay. Åh, du skal lige have den våde strømpe af først, Bing. Det var bedre. Tak, Bing. Åh, det føles dejligt, Flop. Mm-hmm. Plask, oh. Plask, plask, plask. Op. Op. Snegl! Jeg har et nyt hus til dig. Ah. Kom her, en snegl. Oh,
Jeg tror, sneglen foretrækker sit sneglehus. Se! Den passer! Ja, det gør den. Det kan gummistøvlen bruges til. Og det ser rigtig flot ud, Bing. Du genbruger din gummistøvle, for nu er det en gummistøvlepotte. Gummistøvlepotte! Du er det, man kalder ægte genbrug. Jeg fandt noget nyt. Gummistøvlen kan bruges til. Det er jeg glad for, Bing Kanin. Det er jeg faktisk også. Jeg hjalp flot med affaldet. Og også med det, der skulle til genbrug. Og så tog jeg min gummistøvler på, for det var vådt. De kan godt lide at blive våd udenpå. Men de skal altså holde min fødder tør indeni. Men så var der et stort hul i min ene gummistøvl. Og det var ikke så godt. Men jeg ville ikke putte den i skraldespanden. For det ville min gummistøvl ikke kunne lide. Så satte jeg blomster ned i den, så den blev genbrugt i stedet. Og det var meget bedre, for nu er det en gummistøvlepotte. At genbruge, det er en ting for Bing. Den kan godt lide at være en gummistøvlepotte. Food, food! se hvem der er kommet for at lege, Pando. Goddag. Hej, Bing! Pando, se! Wow, se lige det tog! Se, hvad det kan. Fut, fut. Må jeg prøve, Bing? Okay. Se, det er sådan her, man får det til at sige. Fut, fut. Fut, fut. Fut, fut. Det er et virkelig flot tog, Bing. Hvad kan det ellers? Det her tog kan faktisk alting. Alting? Yep, alting et godt tog skal kunne. Kom så, Bing. Lad os se, hvad det kan på legestativet. Ja! Tuffe, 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 tuffe. Mit tog! Det er okay, Bing. Det gik ikke i stykker. Det var godt. Kom så, Bing. Ind i vippetunnelen. Hold godt fast, Bing. Pas på, du ikke ødelægger dit fine tog. Vil du have toget med op på legestativet, Bing? Yep, det går ikke i stykker. Jeg passer på det. Okay. Kom så, Bing. Send det igennem tunnelen. Fut, fut. Måske skal den ikke vippe så meget, Pando. Kan dit tog klare at køre gennem tunnelen, Bing? Yep, mit tog kan godt køre igennem tunneler. Kør de igennem, så ser vi, hvad der sker. Fut, fut. Hvor skønt. Toget kommer tilbage. Fut, fut. Jeg. Fut, fut. Fut, fut. Pando, lad os gå op til den vakkelvogne bro. Juhu, den vakkelvogne bro. Ha, nu kommer jeg. Fut, fut. Okay, kom så tog over broen. Jeg er klar. Den er ret vakkelvogn, Bing. Pas på, dit tog ikke falder ned. Tror du, at det går, Bing? Mit tog kan godt køre over broer. Okay, jamen så prøv. Kom nu, Bing. Send det herover. Fut, fut. Den er helt vakkelvogn. Det kunne godt. Godt klaret, tog. Fut, fut. Kom så, Bing. Lad os køre det ned ad rutsjebanen. Det kunne jo gå stykker. Tog kørte også ned ad bakke. Ja. Bing, hvad nu, hvis jeg griber det? Okay. Mit tog kan godt køre ned ad bakke. Jamen, så prøv. Så ser vi, hvordan det går. Okay. Er du klar, Flop? Ja. Yep. Okay. Så. Afsted! Kør, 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 kør! Toget nåede frem, Bing. Fut, fut. Det kunne godt. Yep. Fut, fut. Fut, fut.
Igen! Fut! Ja. Okay. Fut! Ja. Se, Pando! Se, hvem tog ham! Åh, oh, Bing! Fut! Oh, nej, Bing! Mit tog! Sørens også. Du Mille. Det er helt ødelagt, Flop. Ja, det er det, Bing. Det var en skam. Det var et fint tog. Ja. Jeg tror ikke, at det er meningen, at tog skal flyve. Kan vi godt reparere det, Flop? Tja, vi kan prøve. Jeg kan lave det. Se. Jeg kan ikke. Det er helt i stykker. Nu sidder den fast, og så kan skorstenen ikke sidde der. Den kan sidde her. Her? Hvad med hjulene, Bing? Den har ikke brug for hjul længere. Hvad er det? Det er altså ikke et tog længere. Er det ikke? Hvad er det så blevet til? Det er en raket! Selvfølgelig! Ja, en raket. Nu er det en raket. Det var dejligt, Bing Kanin. 5, 4, 3, 2, 1. Affyr! Yuppie! Pando og jeg lavede med mit tog, og det sagde fut-fut gennem tunnelen. Og fut-fut over den vakkelvogne bro efter tunnelen. Og wii, ned ad rutsjebanen. Og så prøvede jeg at køre det ned oppe fra taget. Og så sagde det bang! Og det gik helt i stykker, og så blev jeg ked af det. Og vi kunne slet ikke lave det. Så jeg lavede en raket i stedet. Hvis dit legetøj siger bang og går i 10.000 stykker, så kan det måske blive til noget helt andet. At lege med tog, det er en ting for Bing. Og nu er det en raket! Det er et pastahus. Et pastahus. Så er det din tur, Flop. Nu er det en pastabåd. Det er en pastabåd. Den er flot. Se nu her. Det er det store blå hav. I har lavet vores frokost om til et billede. Der sad I noget tilbage, Amma. Mange tak, Bing. Hvad skal vi have at spise, Amma? Ja. Vi skal have piske, plaske, pasta. Det er min yndlingsret. Hvad plaske, plaske, pasta? Det hedder piske, plaske, pasta, Bing. Nå. Det er pasta med ærter og gulerødder, og det smager dejligt. Det lyder dejligt. Må vi have til? Ja, selvfølgelig. Yay! I kan være mine kokke. Hvad er en kok? En kok er sådan en, der er rigtig god til at lave mad. Jeg er god til at lave mad. Nå, kære kokke. Først skal jeg lige se jeres beskidte og mudrede hænder. Jamen dog. De skal lige vaskes, før vi kan begynde at lave mad. Okay. Piske, piske, plaske. Så er det din tur, Sula. Nå. Piske, plaske. Er kokken klar? Vi er klar. Så er det gulerods tid. Gulerødder er bare min yndlingsgrøntsag. Sula, du kan være gulerodsvasker. Og så Bing, du kan tage dem derhen, hvor de skal skrælles. Ja, okay. Her er en knasende gulerod. Ja, de flasker godt nok meget. Nej, tak. Og den her er den mest orange. Aha. Og her kommer en mere. Det var fint. Hvad skal vi så? Nu skal vi i gang med ærterne. Amma, det her er ikke ærter. De er stadig inde i bælgen. Sula, har du lyst til at vise Bing, hvordan vi får ærterne ud af bælgen? Selvfølgelig. Man gør sådan her, Bing. Man skal trykke på den, og så siger den plop. Nå.
så... Plop, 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 plop. Flop. Prøv lige at se ærterne. Oh. Wow. Den her var ved at stikke af. Plop. Plop, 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 plop. Hvor er I gode til at ploppe, kokke? Hvad skal vi så med? Ja, det er tid til at dække bord. Kom så, Sula. Ja, okay. Det her er min plads, køkkenchef Bing. Må jeg godt sidde her, køkkenchef Sula? Ja, det må du, køkkenchef Bing. Okay, kom så, Bing. Vi mangler stadig bestikket. Sådan der. Og den der skal ligge der. Så. Åh, Amma, må vi gerne have nogle blomster? Ja, I kan plukke nogle ude på altanen. Ja, kom så, Bing. Lad os finde nogle orange blomster. Det bliver fint. Se, vi har plukket stemmerblomster. Okay, så er frokosten næsten klar. Ja. Skal vi se at få vasket de hænder, hva'? Okay, kom så, Bing. Nu skal vi vaske hænder. Piske, plaske, piske, plaske. Plis, plis, plas. Så er vi klar. Og hvad er I så klar til? Pliske, plaske, pasta! Det ser lækkert ud. Så er der serveret. Se. Hvad er der galt, Bing? Jeg kan ikke lide det. Hvorfor kan du ikke lide det, Bing? Det hele er blandet sammen. Men du kan da godt lide gulerødder, Bing. Og ærter. Og pasta. Ja, det kan jeg. Men jeg kan ikke lide, når det bliver blandet sammen. Nu er jeg med. Tag det roligt, Bing. Det er din frokost, og du skal have det, som du godt kan lide det. Her skal du se, kanin. Hvad skal jeg bruge den til? Det er sådan en ublander. Den er fin, Amma. Gulerod. Jeg kan ublande min gulerødder, min ærter og min pasta. Må jeg også bære min ublander, Amma? Ja. En ekstra ublander. Den er på vej. Her skal du se. Okay, I skal begynde med gulerødderne. Er I klar? Ja! Gulerød. Det her er en god ublander, Amma. Gulerød. Ja. Nu er min gulerød helt ublandet. Nu skal vi til ærterne. Okay. Ært. Sådan der. Nu er min ærter helt ublandet. Og nu skal vi til pastaerne. Pasta. Pastaerne er allerede blevet ublandet. Jeg kan ikke lide, når det er ublandet. Så kan du jo bare blande det hele sammen igen, Sula. Nå ja! Lige præcis. Det smager dejligt. Du er dygtig, Bing-kanin. Og du er også dygtig, Sula. Vi hjalp mamma med at lave frokost. Og vi vaskede gulerødderne, og vi ploppede ærterne. Og jeg troede altså, at jeg godt kunne lide pliske, plaske, pasta. Men det kunne jeg ikke. Fordi min ærte og min gulerødder og min pasta var helt blandet sammen. Så Amma hentede en stor ske, og så ublandede vi det hele. Og det smagte vildt lækkert. Sula kan godt lide pliske, plaske, pasta på en måde. Og jeg kan godt lide den på en anden måde. Men det er helt okay, for man kan spise det, som man bedst kan lide det. Frokost, det er en ting for Bing. Jeg elsker den sang. Du kan også godt danse, Charlie. Ja, lad os se Charlie danse. Charlie. Yay. Nu danser du, Charlie. Jeg tror, at Charlie begynder at gå snart. Charlie. Kom så, Charlie. Det skal nok snart gå. Hvornår kan Charlie gå, Flop? Det er svært at sige helt præcist, Bing. Men det ser ud til, at han næsten er klar. Det her er sjovt.
Igen, igen, igen! Hvad kommer nu? Den der! Yeah. Jeg elsker den sang! Pas på, Charlie! Charlie! Sådan der! Det her er min bjældesko, Charlie! Må jeg lige se den? Ja, se! Men den er jo alt for lille til dig, Bing. Bing var jo lille engang. Se, det er mig i min bjældesko. Hvor var du bare kær, Bing. Hvor er den anden sko henne? Det ved jeg ikke. Den er ikke hernede. Den må gemme sig. Der bjældesko, bjældesko. Bjældesko. Og Charlie, ikke den der. Den har vi allerede fundet. Bjællesko! Jeg har fundet... Det er en sur sok! Bjællesko! Bjællesko! Hvor er den? Fundet! Tag den på, Bing! 1, 2, bjællesko! Mange tak, Coco! Det er bare så nuttet. Dine fødder er for store. Ja. Bjælleklang. Se, Flop. Du er vokset, Bing. Yep. Jeg er blevet helt stor nu. Se lige min bjællesko, Charlie. Charlie. Må jeg lige prøve dem, Bing? Kun i et øjeblik, Bing. Så får du dem tilbage. Okay. Dine fødder er alt for store, Coco. Jamen, jeg er slet ikke på fødderne. Haha, din finger går en tur. Bjælleklang, bjællesko. Så er det dig, Bing. Okay. Gå og gå og gå og gå og gå. Lad Charlie prøve dem, Bing. God idé. Okay. Du er nødt til at så stille, Charlie. De passer helt perfekt. Han er helt vild med dem. Kan du så, Charlie? Dans! Charlie kan godt lide min bjællesko. Ja, det må man sige, han kan. Charlie gik i min bjællesko! Ja, han gjorde! Bing! Din sko fik Charlie til at gå! Ja, det gjorde! Ja, det gjorde! Du gik! Charlie! Du gik i Bings sko! Du ser så sød ud! Du burde beholde dem! Men det er jo min! Ja, men du kan jo ikke passe dem længere, Bing. Og Charlie kan rigtig, rigtig godt lide dem. Ja. Men det er jo min bjællesko. Jeg tror, at Charlie er næsten lige så glad for bjælleskoene, som du er, Bing. Måske må han godt lege med dem i et lille stykke tid. Okay. I et lille stykke tid. Værsgo, Charlie. Skal jeg give dig bjælleskoene på igen? Bing vil gerne hjælpe dig, Charlie. Ja. Du må godt låne min bjællesko i et lille stykke tid, Charlie. Ja. Sådan. Charlie siger mange tak, Bing. Gad vide, om han giver sig til at gå igen. Kom så, Charlie. Charlie! Bing. Charlie, kig igen. Mange tak, Bing. Du må gerne beholde min bjællesko, Charlie. Det var sødt af dig, Bing Kanin. Bjælleklang, bjællesko. Bjælleklang, bjællesko. Hej. Jeg fandt min gamle bjællesko.
Men de var alt for små nu, fordi jeg blev stor. Så jeg gav Charlie dem på, men han ville beholde dem. Det fik mig til at have det mærkeligt, for det er jo min bjældesko. Så begyndte Charlie at gå for allerførste gang, og det fik os bare helt op at køre. Og så sagde jeg, at Charlie godt måtte beholde min sko, for nu har han brug for dem. Bjældesko, det er en ting for Bing. Og nu er det en ting for Charlie. Pas på, Bing. De her krukker svinger. Godt klaret, Bing. Er det snart mit legehus? Vores legehus, Bing. Oh. Ja, snart, Bing. Hvor skal vi gøre af alle tingene, Flop? Noget giver vi væk. Noget? Okay. Og noget skal vi smide ud. Ah. Og det her kan vi genbruge. Noget? Genbrug? Hvad betyder genbruges? Genbrug er, når man bruger noget igen, uden at smide det væk, Pando. Det er rigtigt, Sula. Hvad med kassen? Den kan være vores bord. Ja, genbrug. Og den her kan stå på det. Og den her. Nej, Pando. Det ligner ikke et legehus, gør det, Bing? Nej. Se, lad os bruge det her. Åh, puder. Jeg tager legetøjet. Nu er det et legehus. Ja. Det ser bedre ud. Her er så mørkt. Pando har lysene. Nå, ja. Lad os hænge dem her. God idé, Bing. Og her. Her, der Pando. Hænger de godt. Og ja. Vil du tænde dem, Flop? Okay. Bing, Sula og Pando. Er I klar? Yep. Yep. Er Flop klar? Yep. hvor flot. Vi har brug for én til ting. Hvad er det, Bing? Hobby til seng. Nå. Den skal stå på et stille sted. Hvad med lige her, Bing? Op på kassen. Bordet. Ja. Hvad er det, Bing? Det er en pipfuglerede. Fantastisk. Må jeg se? Jeg vil også se. Æg. Der er æg. Fugleæg, Flop. Jeg vil se æg. Vent lige lidt, Pando. Okay. Pando? Vi må være forsigtige og passe på, at vi ikke kommer til at røre æggene. Eller reden. Det er meget vigtigt. Så er det min tur nu. Okay. Hvor er de bare flotte. Men hvor er fuglen henne? Nå, hvor er du, pipfugl? Fugl. Måske har vi skræmt hende væk. Fugl. Pando. Vi har skræmt fuglen væk. Lad os kigge udenfor. Ja. Pipfugl. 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 Pando. Vi bliver nødt til at være helt stille. Undskyld. God idé, Sula. Kom så. Lad os være helt stille. Se. Hun er bare en lille pipfugl. Lille pipfugl. Bing. Hun er flået ind i legehuset. Hun er der ikke. Jamen, Bing. Hun har flået sin vej igen. Hmm. Du skræmte hende. Jeg tror også, at det er pipfuglens hus. Men hvis vi går derind, så kommer pipfuglen jo ikke derind. Og så bliver hans æg ikke til fugleunger. Nej. Ingen pipfugleunger. Men må vi så gå derind i morgen? Jeg tror, det tager lidt længere tid, før hendes æg klikker, Bing. Okay. Hvor længe? Måske et par uger. Nej! Jeg ved det. Men det er stadig jeres legehus, når den lille fugl er væk. Vi vil bruge vores
legehus nu? Tja, det kan I godt. Kan vi? Yep. Men fuglen kan ikke lide det. Men hvad gør hun så? Jeg tror, hun flyver væk. Og så kan det være, at hendes æg ikke klækker. Åh, nej. Der er hun. Hej, lille pip. Hej, lille pip. Måske venter hun på, hvad I vil gøre. Jeg synes, vi skal lade hende bo i huset, Flop. Åh, det er meget sødt af dig, Bing. Og så, når hendes unge er voksne, så er det vores legehus igen. Lige præcis. Se, hendes hus. Nå, hun siger tak, Bing. Det var så lidt, Pipfugl. Men nu har vi ikke noget legehus. Flop! Teltet! Vi kan bruge teltet! Sikke en god idé! Ja! Yeah! Okay. Lad os sætte det op, Flop! Ja! Hej! Vi lader os gå ud op til et legehus. Og så fandt jeg en pipfuglerede. Og der var æg i den. Men pipfuglen var bange for os. Og Flop sagde, at hvis hun flyver væk, så vil hendes æg ikke klække, og så kommer der ikke nogen pipfugleunger. Så vi lod pipfuglen bo i vores legehus. Nogle gange, når man har et legehus, så må man vente, så pipfugleungerne kan klare sig selv. At lave et legehus, det er en ting for Bing. Og vi lavede et andet legehus i teltet.